Søren Jørgensen, sejr på 6-2 over Herning KFM i dag. Meget, meget vigtig sejr for jer, for I drømmer om at blive serie 3. Hvordan ser du kampen? Jamen altså, jeg ser, vi kommer godt i gang. Scorer 2 hurtige mål, så får de lidt et tredje mål. Så scorer vi ind til 3-1, lige inden pausen, og så kører vi ind i hjem derfra. Spiller godt, og alle fighter. Så. Det virker lidt som om, at først der er leje bølger lidt frem og tilbage, men det der 3-1 mål lige inden pausen, er det det, der knækker KFM? Ja, det tror jeg. Altså, vi har et godt hold med i dag, og det ved de egentlig også godt. Og vi, jeg tror det er det, der knækker dem, men også, at altså, vi spiller god fodbold, og ja, så det, jeg tænker ikke kun det er målet. Altså, vi er gode over hele linjen i dag. Hvem gør det godt for jer i dag? Jeg synes, Elmo er god. Jeg synes også, Høj er god dernede. Og jamen, hele vejen rundt, altså, ja. Og jeg kan se, Mark Morgenstern, han går stadigvæk rundt dernede og leder efter den bold, han skulle sparke i mål. Jeg ved ikke, tror du nogensinde, han finder den i dag, eller? Altså, han scorer jo en, jeg lægger ind til ham i dag, så det er jo fint nok, men vi ser, om han finder den anden. Tak for det, Søren. Tillykke. Selv tak.